Potens problemer handler den her video om. Mit navn er Jakob Kjærgaard. Jeg coacher og underviser mænd omkring seksualitet og parforhold og retning i livet. Og potens problemer kan have en række forskellige årsager, så det er ret vigtigt at finde ud af, hvad er det, som der kan være på spil i lige præcis dit tilfælde, før du går i gang med at prøve alle mulige mærkelige forskellige ting. Og grundlæggende så kan jeg inddeler de forskellige årsager, der kan være i tre hovedgrupper. Og den første gruppe kunne vi kalde seksuelle problemstillinger. Problemstillinger knyttet specifikt til det seksuelle område. Og det kunne være sådan en ting som, at dine bækkenbundsmuskler er for svage. Det er en rigtig vigtig ting. Der er nogle muskler nede i din bækkenbund omkring din pik, som både holder på vandet og afføringen, men som også er med til at styrke erektionen. Og faktisk rigtig mange tilfælde af svag rejsning kan man kraftigt afhjælpe alene ved at styrke bækkenbundsmuskulaturen. Så det er et rigtig vigtigt sted at starte. Så er der sådan en ting som for hyppige udløsninger, kan også være noget, der kan dræne libido under den seksuelle lyst og dermed potensen. Og det er heller ikke rocket science, hvis du har fået en kraftig udløsning eller et par stykker. Så på et tidspunkt, det har du garanteret, så har du sikkert også godt mærket, at der ryger lidt mojo, der ryger lidt energi bagefter. Så hvis du har mange af dem i en periode, eventuelt kombineret med, at du har meget at se til, at du er lidt stresset, så kan det faktisk godt dræne din krop for seksuel kraft og libido, og dermed gå ud over potensen. Så der kan være en øvelse der fra den gamle taoistiske verden, er at man øver sig i at være seksuelt tændt og opspændt og optændt, og også have sex, men simpelthen at undgå udløsningen nogen gange, fordi så bevarer man den her energi i kroppen og styrker dermed potensen. Så er der sådan en ting, som også i den seksuelle sfære, som porno, hvis man ser rigtig meget porno, eller er det så der pornoafhængig, ved vi også nu, kan faktisk gå ud over potensen. Fordi at det ligesom programmerer din hjerne til kun at tænde på høj, intens visuel stimulation, som porno er. Så når du skal være sammen med en rigtig kvinde af kød og blod, jamen, så kan det faktisk være svært at få apparatet til at fungere. Så det er også et aspekt, som kan være en årsag. Den bedste ting, som jeg kan anbefale i forhold til de her problemstillinger, det er nogle af de her gamle taoistiske øvelser, som jeg underviser en pakke i. Det er det, jeg kalder at mestre din seksuelle energi på Vital Force Sexual Mastery-kurset, hvor at der er nogle simple øvelser til at styrke bækkenbunden. Der er en måde at have sex og onanere på, hvor at du lærer ligesom at bevare energien i kroppen. Og så er der nogle få kraftige yogaøvelser, som styrker kroppen og også styrker potensen og er med til at flytte energien rundt på den her måde. Så det vil være det bedste værktøj i den her scene. Der kan være andre årsager til potensproblemer, og kategori nummer to kunne vi kalde sådan egentlig helbredsmæssige problemstillinger. Og det er sådan en rimelig straightforward ting, som at få spist ordentligt og sovet ordentligt og dyrket noget motion. Hvis ikke du får sovet ordentligt, så kan det faktisk, det er en af de ting, der kan gå allermest ud over testosteronniveauet i din krop. Og testosteron er rigtig vigtigt for din generelle sundhed, men også for din evne til at få og holde en rejsning. Så spis ordentligt, sov ordentligt, dyrk noget motion, rigtig, rigtig vigtigt. Stress er også en af de ting, som virkelig går ud over testosteronniveauet i kroppen. Så hvis du ved, at du er stresset eller ved at være stresset, jamen, så er det en rigtig vigtig ting at indse det og få lavet nogle livsstilsændringer der. Hvis du selv kan se, at okay, jeg bonger ud på en af de her livsstilsmæssige områder her. Hvis du selv kan se det og få lavet de ændringer, der skal til, så er det selvfølgelig rigtig fint, så gør du bare det. Men ellers kan det være en god idé at søge hjælp hos en coach, og det kunne være mig. Jeg har hjulpet rigtig mange mænd med lige præcis det, til at få lavet de prioriteringer, som der skal til, sådan at du kommer tilbage på sporet igen. Endelig kan der inden for de helbredsmæssige problemstillinger her, kan det også være ting som medicin. Visse typer af medicin kan også gå ud over potensen. Og hvis du tager noget medicin af forskellige art, så skal du snakke med din læge om det. Selvfølgelig skal du tage det medicin, du nu har brug for, men nogle gange kan det simpelthen hjælpe at skifte til et andet præparat, som gør det samme, men som ikke går ud over potensen. Og det er desværre ikke alle læger, der ved nok om det, men prøv at snakke med din læge om det. Det kan også være en vigtig faktor. Endelig er der selvfølgelig ting, hvis du har fået nogle operationer, kan også godt nogle gange sådan give lidt chok i kroppen, så at man oplever, at
at potensen er væk eller er svag i en periode. Og der vil jeg helt klart også anbefale de teknikker, som jeg snakkede om før, til at mestre den seksuelle energi, fordi at det styrker under alle omstændigheder det seksuelle område af din krop og energien i kroppen. Så det vil helt klart også have en effekt der. Sidste kategori er det, som vi kunne kalde sådan mere følelsesmæssige, psykologiske problemstillinger. Og det kunne være ting som, at hvis du har haft et svært brud med en partner eller en ægtefælle, som er gået bort, så er der faktisk en del, der oplever, at lysten til sex og potensen simpelthen udbliver, ryger i en periode, også hvis du møder en ny. Og det er simpelthen fordi, at kan man sige, hvis man er virkelig tæt forbundet med et andet menneske, men så kan man godt ligesom forbundet sin seksualitet lidt op på vedkommende. Og det er jo ikke dårligt i sig selv. Det betyder sikkert, at man har haft et smukt og tæt forhold. Men hvis så vedkommende ikke er der mere, af hvad end grund det nu er, jamen så kan der faktisk godt være noget vigtigt arbejde at gøre med ligesom at få trukket sin seksualitet hjem igen til sig selv. Og der er det en rigtig god idé at søge hjælp hos en coach eller en terapeut. Det kunne igen være mig, det hjælper jeg også folk med, for at få bearbejdet noget af den sorg og de følelser, som måtte være i forbindelse med det. I den kategori er der også ting som præstationsangst, som kan gå ud over selvtilliden, og der kan det også være en idé at få noget hjælp. Det kan være sådan noget mental træning, som kan lære dig at mestre din krop i de situationer, hvor den bare går i panik og gerne vil være et andet sted. Så hvis du oplever potensproblemer, så er det vigtigt lige at simpelthen få tjekket efter, hvad for nogle af de her forskellige årsager kan være tilfældet i min situation, og så få valgt en af de, hvad skal vi sige, fremgangsmåder og teknikker, som adresserer lige præcis det.